Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til 24/7 morgen med Anna Ingris og Nima Samani. Ja, godmorgen. Klokken den er 6. Ved et kontroversielt indgreb forsøger den svenske regering at inddæmme den nynazistiske forening, den nordiske modstandsbevægelse. Det er en nynazistisk organisation, som er i vækst. Det er en nynazistisk organisation, som findes på tværs af de skandinaviske lande, også herhjemme i Danmark. Sverige vil nu forsøge at forbyde den nordiske modstandsbevægelse efter nogle opsigtsvækkende sager. Det er altså en forening, som de svenske efterretningstjenester mener er klar til at begå reelle terrorangreb. I dag, i denne her udsendelse, skal vi blive klogere på, hvad det er for en organisation, den nordiske modstandsbevægelse, hvor radikal er bevægelsen, hvilke tanker, hvilken ideologi forsøger den svenske regering at tæmme med det her forbud. Vi har i dagens udsendelse i sidste time et interview med en svensk repræsentant for foreningen. Han siger, at han aldrig bliver interviewet af svenske medier, og i dag der sender vi altså et næsten halv times langt interview med ham. Ja, om tre kvarter der taler vi med et medlem af bevægelsen i den danske afdeling, og han skal fortælle os, hvorfor det er, at det er lettere at være nazist i Danmark, end det er i Sverige. Det er i hvert fald det, han oplever. Om 20 minutter, der skal vi tale. Racistiske og nazistiske organisationer kan og skal forbydes. Det mener den svenske regering, som nu vil undersøge, om det med et kontroversielt indgreb er muligt at bruge en paragraf i den svenske forfatningslov, som ikke er blevet brugt før. Vi bør ta fram en lagstiftning som gör det möjligt att förbjuda nazistiska och rasistiska organisationer. Och det utrymmet finns i regeringsformen idag att införa ett sånt där organisationsförbud. Ja, det sagde altså den socialdemokratiske justitsminister Morgan Johansson til Sveriges Radio, efter den nordiske modstandsbevægelse, som er en selverklæret national socialistisk organisation i fremmarsch, vagte opsigt ved det svenske folkemøde Almedalsveckan. Godmorgen, Jakob Andersen. Godmorgen. Du er medlem af den danske afdeling af den nordiske modstandsbevægelse. Er det nemmere at være nazist i Danmark end i Sverige? Altså nu kalder vi os jo ikke selv nazister. Vi er nationalsocialister. Hvad er forskellen? Forskellen er, at ordet nazist er et nedladende ydenavn, som bliver brugt mod nationalsocialister, og som først blev brugt mod nationalsocialister i 1920'erne. Og det er simpelthen et øgenavn, som er opfundet, hvis man kan sige det sådan, af en jødisk journalist ved navn Konrad Heiden. Ja, men i jeres program, der står der, at med alle tilgængelige midler på lang sigt, er vi arbejde for at vinde magten tilbage fra den globale zionistiske elite, som økonomisk og rent militært har okkuperet større dele af verden. Altså, det lyder jo som noget taget direkte ud af Adolf Hitlers mund. Hvordan kan det ikke være nazistisk? Begrebet nazist er nedladende. Det bliver brugt om os, det er korrekt, men vi kalder os selv nationalsocialister. Okay, så lad os kalde jer nationalsocialister de næste 5 minutter. Er det nemmere at være nazist i Danmark end i Sverige? Det vil jeg sige, det er. I Sverige ser vi jo gang på gang, at medierne lodret lyver i deres dækning om svenske aktiviteter. Og man behøver sikkert se andet end de her 3 uger tilbage til Almedalsugen, som du selv nævnte, som er den svenske version af det danske folkemøde på Bornholm. I løbet af de, jeg tror det var 7 eller 8 dage, der var der simpelthen en overvægt af artikler fra de etablerede medier om modstandsbevægelsen. Og stort set alle var skræmmekampagner. Det var historier om overfald og mishandling, som skulle være udført af modstandsbevægelsens medlemmer. Og det blev bragt til trods for, at ingen af dem fandt sted.
Så på den måde agerer medierne i Sverige altså som et propagandaorgan for dem, som ønsker at skræmme den svenske befolkning. Og det ser vi ikke på samme måde i Danmark. Der har godt nok været nogle fordrejninger af historien om modstandsbevægelsen her, men ikke noget i forhold til forholdene i Sverige. Hvordan var det? I var første gang, I officielt var ude og dele flyveblad ud. Det var i Helsingør. Hvordan gik det? Jeg synes, det gik godt. Vi fik delt en masse materiale ud, og folket var generelt positivt på gaden. De spurgte interesseret ind til vores 9 punkter, som kan læses bag på vores flyveblad. Og vi havde en masse gode dialoger på gaden med folk. Der var selvfølgelig også dem, som ikke ville have noget med nationalsocialismen at gøre, på grund af deres, hvad skal man kalde det, tungt indoktrineret opdragelse, som vi alle sammen har været udsat for. Hvad er det for? Vi har alle sammen fra barn lært, at Danmark var besat af det nazistiske Tyskland, og at de her nazister var ondskabsfulde udyr, som aflivede 6 millioner jøder, hvilket selvfølgelig er en absurd løgn og en total forvrængning af historien. Hvis man tror, der findes noget som fake news i dag, hvor meget falsk historie findes der så ikke? Ja, så du tror ikke på Holocaust og Auschwitz og koncentrationslejrene? Nej. Vi tror på, at der selvfølgelig var arbejdslejre eller interneringslejre. Men historien, som børn hjernevaskes med i dag, til at tro, at utætte baderum med utætte trædøre overhovedet kunne have været rammen for en gasning af jøder i de her lejre. Jakob Andersen, har du været i Auschwitz? Jeg har faktisk selv været i Auschwitz, ja. Okay, men har du så ikke set de her små kælderrum, hvor jøderne de skulle ligge, og de her brusebade, som de kaldte det, som man brugte til at gasse? Hvad brugte man dem? Hvad tænker du så, man brugte det til? Jeg så både, hvor de sov, og det er da klart, at som fange har man ikke særlig meget plads. Og jeg så også de her baderum, som efter krigen har fået monteret de her lurer i loftet, hvor de her gastabletter, de så angiveligvis skulle være blevet kastet ned på dem. Men det er klart, at et rum, som ikke er lufttæt, ikke kan bruges til en aflivning af mennesker med gas, i og med, at den her gas selvfølgelig vil sprede sig ud på gangen og dræbe alle vagter, men også sprede sig ud i hele lejren og dræbe sygeplejersker og officerer. Okay. Klart. Hvad hedder det? Den danske afdeling, altså, du er medlem af den danske afdeling af den nordiske modstandsbevægelse. Hvad er det helt præcis, I er modstandere af? Vi er først og fremmest forkæmpere for vores folks ret til at overleve. Det vil sige, det er vores det er vores første prioritet. Den hvide race er på verdensplan allerede klart en minoritet, og har været det længe. Og den massive masseindvandring af racefremmede til Norden øger kun den her udvikling i vores lande. Så vi er en klar modstander af masseindvandring. Mm. Og vi er en klar modstander af de kræfter, som står bag den her masseindvandring. Fordi de fleste tror, at masseindvandringen er noget tilfældigt. Vi mener, at der står folk bag masseindvandringen. Udover at I vil stoppe masseindvandringen, hvad vil I gøre med mange af de over 400.000 ikke-vestlige indvandrere, der allerede er i Danmark? Dem vil vi sende hjem. Okay, og hvor langt vil I gå sådan i metoder for at sende dem hjem, hvis de nu nægter? Jamen, vi vil med alle tilgængelige midler sørge for, at alle racefremmede bliver sendt hjem. Det vil sige også våben, hvis det er nødvendigt? Det skulle da helst ikke blive nødvendigt. Men hvis det blev? Når vi har overtaget magten i Norden, så vil jeg forestille mig, at det er politi,
som tager ud og beder folk om at flytte. Og dansk politi i dag bærer også våben, så ja, der vil højst sandsynligt være våben involveret. Så i princippet, så ville det være okay at skyde mig, hvis jeg ikke ville forlade Danmark. Jeg har iransk baggrund. Jeg skal bare lige høre, hvem jeg taler med. Der skulle ikke være nogen grund til at skyde folk, som ikke vil flytte frivilligt. Nå. Okay. Hvor mange, bare lige her til sidst, det er ikke for at afbryde dig, Jakob Andersen, det bliver lidt uheldigt, der er 20 sekunder tilbage. Hvor mange er I jeres modstandsbevægelse? Bare lige helt kort. Det vælger jeg ikke at svare på. Okay. Tak fordi du var med, Jakob Andersen. Der er nyheder lige om lidt. Det var altså Jakob Andersen fra den nazistiske modstandsbevægelse i Danmark. Og helt sejr. Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Ja, velkommen til 24/7 morgen med Anna Ingris og Nima Samani. Lige før nyhederne, du startede også lidt med det. Vi talte jo med en repræsentant fra den danske nazistiske organisation, den nordiske modstandsbevægelse. Hvorfor gjorde vi det? Det gjorde vi jo, fordi at det lige nu er aktuelt at finde ud af, hvad det er for en organisation. Den svenske regering er i gang med at undersøge, om man kan forbyde den nordiske modstandsbevægelse i Sverige. En bevægelse, som jo er i fremvækst over hele Skandinavien. En bevægelse, sige, som den svenske efterretningstjeneste siger, er klar til at begå kriminalitet for at ændre samfundsorden. Og lad os lige høre, hvad de siger her. Den svenske efterretningstjeneste. Nordiska motståndsrörelsen är en av de aktörer inom vitmaktmiljön som vi följer utifrån att de har en avsikt och förmåga att begå brott som syftar till att ändra samhällsordningen. Ja, ifølge en optælling fra Sveriges Radio har de identificeret 178 personer som de mest aktive i 2017, og af personerne på listen, der er hver anden ifølge Sveriges Radio, altså tidligere dømt for kriminalitet, og hver fjerde for voldelig kriminalitet. Og hvor radikal bevægelsen den egentlig er, og hvilke tanker og hvilken ideologi svenskerne de forsøger at tæmme med det her forbud, det er noget, vi undersøger i dag. Vores kollega Asger Juhl har interviewet talspersonen for den nordiske modstandsbevægelse i Sverige, Per Øberg, og aftalen var, at der ikke måtte klippes i det her interview, så nu spiller vi det hele, og i det her interview, der afsøger vi, hvor ekstrem den nordiske modstandsbevægelse er. Ja, det var lidt over 20 minutter. Vi har så lige delt det op i to lille mellemlæg, men vi spiller det uden, at det er klippet. Og her der kan man altså høre talsmanden for den svenske afdeling af den nordiske modstandsbevægelse sige, at folk skal smides ud af Sverige, blandt andet baseret på, hvilken race de har. At afrikanere kan få lov til at blive, hvis de har den rigtige politiske holdning. At jøder har en hemmelig lobby, som styrer Sverige. Og han ikke vil tage klart afstand fra Anders Behring Breiviks terrorangreb i Norge. Hallo? Hallo? Er det Per Øberg? Ja, det er det. Ja, hej san. Jeg er dansk journalist på Radio 24/7. Ja. Per Øberg, er du klar til at dø for nationalsocialismen? Om jeg er beredt at dø for nationalsocialismen? Ja. Ja. Man læser først og fremmest tusind tak, fordi du vil være med til at lave et interview her. Må jeg bede dig om at forsøge at svare så kort og præcist som muligt af hensyn til alle vores danske lyttere, som nogle gange kan have lidt svært ved at forstå svensk, hvis det bliver talt hurtigt og meget. Jeg forstår. Man kan læse på jeres hjemmeside, at I vil repatriere, det vil sige hjemsende, de fleste, som ikke er etniske nordeuropæere. Er det fordi, at de her mennesker tilhører en anden race?
Det är ett sätt att uttrycka det på, men man kan ju också säga att de faktiskt... Det är inte bra att ha för mycket främlingar i ett land. Vi är emot att man skapar stora mångkulturella samhällen, utan vi vill ju att det ska vara ett homogent Norden, och vi tror att vi tjänar på det, och vi tycker att de här främlingarna som finns här, de gör det bäst för dem att vara där de är menade att vara, deras geografiska hemvist alltså, där de hör hemma. Så det, du siger her, er, at det er en måde at sige det på, at det er fordi, de tilhører en anden race, men det er også fordi, I er imod et multikulturelt samfund. Men kultur og race er jo to fuldstændig forskellige ting, så jeg prøver lige at spørge igen, er det også fordi, at de tilhører en anden race? Altså racespørgsmålet, er det også grunden til, at de fleste af dem skal hjem? Ja, men det er jo også så, at vi anser, at kulturen kommer ur rasen. Det är två saker som hänger ihop. Det handlar inte om att man kan... En ras föder en egen kultur. Så att det är inte så att de är helt skilda. Och sen så ska det tilläggas att vi tycker inte illa om andra raser. Och vi vill om inget illa. Och vi vill att de ska åka hem på det mest humana sättet man kan tänka sig. Och det du säger här är att man kan inte skilja raser och kultur. Det hänger samman. Og at de her mennesker, der skal hjemsøndes, skal sendes hjem på den mest humane måde, og at de egentlig ikke tænker dårligere om andre racer. De skal bare ikke blandes. Nu må du jo bare protestere, hvis jeg oversætter det forkert. Hvilke afrikanere for eksempel skal have lov til at blive i Sverige? Ja, det kan ju vara så. För det första så står det i vårt partiprogram att det är de som har kommit efter 1975. Så att man kan ju tänka sig afrikaner som bott här innan 1975. Och de kommer bli medborgare precis som alla andra då i den nya Norden. Men annars så kan man tänka sig att afrikaner får stanna om de hjälper oss i vår politiska kamp. Så afrikanere, der har den rigtige politiske holdning, kan få lov til at blive i Sverige? Og vil du smide jøderne ud af Sverige? Ja, altså, det er samme sak der. Om de kæmper for utländska intressen, om de har mer lojalitet til sit judiske folk end til det svenska, då kan de åka til sit förlovade land, Israel. Så hvis jøderne har mere loyalitet til det jødiske folk end til det end til Sverige, så bliver man smidt ud. Og hvis man har mere loyalitet til Sverige, så får man lov til at blive, også selvom man er jøde. Ja, det kan absolut finnas jødiske medborgere i det nye Norden. Findes der en jødisk lobby, som i hemmelighed arbejder for at forsøge at kontrollere samfundet? Och med samfundet menar du just Sverige, eller? Sverige. Ja, det finns det, absolut. Och det är inte bara svenska judar, utan det är även amerikanska judar. Vi såg ju ett exempel här på World Jewish Congress, besökte ju vår justitieminister Morgan Johansson i november förra året och försökte påverka honom att ändra lagarna. Och det... Ett sånt förslag kommer ju han med nu, så att även amerikanska judiska lobbyister har ju makt över svensk politik, tyvärr. Så det du säger är att det finns en judisk lobby, der i hemmelighed arbejder for at forsøge at kontrollere både det svenske samfund, men også udenlandske jøder, der prøver at påvirke og har held med at påvirke, hvad de svenske politikere gør. Hvilke sektorer i det svenske samfund er kontrolleret af jøder? Det är svårt att säga rakt av, men vi vet ju att till exempel då vad gäller de stora bankerna, där är överrepresenterat med judar och sionister då, i styrelserna och även i media. Alltså vi har ju en stor mediafamilj i Sverige som heter Bonnier. De kontrollerar ju väldigt stor del av svensk media och de gör det definitivt med politiska, alltså agerar politiska aktivister till stor del för sin egen fördel och mot sådana som oss till exempel.
så de store banker, der er bestyrelsen overrepræsenteret med jøder, og altså også medieverdenen, hvor Bonnier-familien har stor magt i Sverige. Føler du dig overbevist lige nu om, at du er med i et radioprogram, som har en jødisk dagsorden? Jeg forstod ikke, som har en jødisk... agenda. Nej, det vet jag inte. Jag känner inte till er radio. Och det faktum att ni tar med mig så här live-inspelat tyder på att ni har större åsiktsfrihet i Danmark än vad man har i Sverige. Sveriges Radio tar aldrig med mig. Så du är inte överbevist om nu här att du är med i ett radioprogram som har en jødisk agenda, och bara det att du får lov till att uttala dig tyder på att sådan är det måske inte, fordi du får aldrig lov till att uttala dig i svensk radio. Menar du att den nationalsocialistiska stat, när den kommer, ska konfiskera jødernes egendom, eller ska de jøder, der blir smidt ut av landet, ha lov till att ta deras egendom och deras värderingar med ut av landet? Alltså jag ser inte mig en framtid där vi ska konfiskera människors egendom. Men däremot ska vi inte tillåta stora företag där familjer styr, där man föds in i mediamakt till exempel. Ett sånt exempel är den här Robert Aschberg. Han har ju tillgång till ganska mycket mediamakt, och där gynnar han de som är i sin närhet, alltså släktingar och andra aktivister som gärna vill liksom ställa upp på hans villkor. Och så där ska inte det fria ordet fungera, för att då kan inte människor bli upplysta med sanning, utan de får bara propaganda från de här medierna. Men du vill inte konfiskera något judisk egendom? Nej, alltså om man har tillskaffat sig egendom på ett kriminellt sätt, om det går att bevisa, så är det klart att då ska de kanske ställas inför rätta för det. Men jag är emot att man bara ska konfiskera människors egendom. Hvis du får makten i Sverige, ska alla dina politiska motståndare ha samma rättigheter som dig? Ja. Vi är för en mycket mer... vår yttrandefrihet kommer vara mycket mer omfattande än vad den är idag. Vill du också ge de samma rättigheter till föreningar som advokerar och lobbyer för homosexuellas rättigheter? Vi är ju, kritiserar ju homolobbyn, och det är mycket för att den har pedofil bakgrund. Alltså RFSL i Sverige, Riksförbundet för sexuellt likade berättigande, det är startat av en pedofil, och de har haft pedofila ordförande genom tiderna. Bland annat en som heter Kjell Rindar då, och som var öppet pedofil. Och de har ju sådana förtecken att de vill släppa sexualiteten helt fri. Och det finns rapporter som visar att det här... att om ungdomar dras in i det här som är lite osäkra och kanske inte mår så psykiskt bra, så kan det förvärra deras tillstånd, öka risken för självskadebeteende och sådana saker. Så att vi kritiserar ju just den här lobbyn. Vi tycker inte att man fritt ska få ägna sig åt att försöka sprida sexuella budskap till unga och barn. Så det du säger, det är att I kritiserar homolobbyn för att ha en pedofil fortid och också att vara skadelige for ungdommen. Men skal homolobbyen have ytringsfrihed, når du får magten? Ja, alla gånger, men inte på samma sätt som idag. Det ska inte vara så att man med skattemedel betalar för stora parader där man skickar med barnen från, jag vet inte vad, dagis, kindergarten, alltså att man skickar med såna barn som får gå med dildos i händerna och sånt där. Det är inte normalt. Och att de ska gå där och vifta med någon regnbågsflagga utan att veta vad det betyder, jag tycker inte man ska sexualisera barn. Inte heller om det vore heterosexuellt, något tåg som gick och demonstrerade, så skulle man inte blanda in barn med sex. Det tycker vi inte är positivt. Men här, jag spör dig utelukkande till deras rättighet, rätten till att yttra sig. Skall yttringsfriheten vara lika stor för homolobbyen i din perfekta världen som den är nu? Nej, för att
Jag tycker inte yttrandefrihet ska gälla pedofiler. Där måste man begränsa. Det finns alltid gränser för yttrandefriheten. Och att tillåta pedofiler att öppet göra reklam för pedofili, det är jag emot. Så de kommer begränsas på den punkten. Men att homosexuella är homosexuella och ser det som en privatsak, sin sexualitet, det har vi inga som helst problem med. Och det framgår faktiskt även av vårt partiprogram då, som finns på danska. Så du siger her, at den homolobbyen ikke skal have den samme ytringsfrihed, som de har i dag? Nej, de skal ikke få gøre reklam for pædofili. De skal ikke føre reklam for pædofili, siger du her. Lige nu lytter du til Radio 24/7 morgen, og du hører et interview med talspersonen for den nordiske modstandsbevægelse i Sverige. Han hedder Per Øberg. De svenske politikere vil forbyde organisationen, som de kalder racistisk og ekstrem. Og i den sidste del af interviewet, som vi spiller nu her, der forsøger Asger Juhl, som interviewer talspersonen, at få ham til at tage afstand fra Breiviks terrorangreb i Norge. Talsmanden siger også, i det vi skal høre nu, at han ikke nødvendigvis smider medlemmer ud, som har udøvet vold mod politiske modstandere. Ja, faktisk så har en af bevægelsens medlemmer fået en medalje efter et voldeligt overfald. Tager du afstand fra det, som Anders Behring Breivik gjorde? Ja, altså, jeg tycker at han gik på ikke-legitima mål. Jeg tycker ikke, det er rätt at ge sig på barnen til politiker og ungdomar. Det tycker jeg ikke. Däremot så kan jag förstå att människor blir så frustrerade över det politiska läget så att de begår såna här handlingar. Så du tar avstånd från Anders Behring Breivik? Jag tycker inte det var legitima mål som han attackerade. Kan jag få ett klart svar på om du tar avstånd från Anders Behring Breivik? Ja, jag förklarade precis att jag tycker inte det var legitima mål. Samtidigt så är det här onda systemet som har skapat sådana människor. Och det kommer bli fler sådana som tar till desperata handlingar när deras samhällen raseras. Och det du säger här är att han ramte inte, ifølge dig, legitime mål med sina handlingar. Men du förstår gott hans frustration. Och jag har alltså ännu inte fått ett... Ja, du protesterar. Nej, det här är en komplex fråga för att det är systemets fel att sånt här händer. Det hade aldrig hänt om det hade varit en fri debatt och att man fick diskutera såna här saker. Men det är systemets fel att det här sker. Och jag har alltså ännu inte fått en klart svar på om du vill ta avstånd, ja eller nej, från det Anders Behring Breivik gjorde. Det går inte att svara ja eller nej på den frågan eftersom jag har ju sagt att jag tycker det var icke-legitima mål, men samtidigt så förstår jag hans frustration, så det är en komplex fråga. Vad ville vara ett legitimt mål för den frustration ifölje dig? Ja, alltså det finns ju... Nu tycker inte jag det är rätt att ta till sådana handlingar, men jag förstår ju frustrationen fortfarande eftersom det är ju så att det som sker idag är ju ett folkmord på vita nordeuropeer. Det är vad man håller på med, och det går helt enligt den här Kalergi-planen som är fröt till bildandet av EU. Och läser man den och tittar på vad som händer runt omkring oss så är det ett folkmord av vårt folk, och det är ganska hemskt. Tar du avstånd från folkmord? Det du säger här, jag ska nog lige svara på ditt spørgsmål, det du säger här är att du förstår hans frustration, och fordi det der foregår lige nu är ett folkmord på de nordiska folk. Och så spør du om jag tar avstånd från folkemord, og det vil jeg da meget gerne tage afstand fra. Og så vil jeg også samtidig sige, at jeg tror ikke, vi definerer folkemord på samme måde, dig og mig. I er blevet beskyldt for at have medlemmer, der har sat ild til et asylcenter. Og I har selv sagt, at de personer, der blev dømt for det her, ikke var medlemmer hos jer. Men derfor vil jeg også gerne spørge dig, tager du afstand fra at sætte ild til asylcentre? Jo. Ifølge det svenske sikkerhedspoliti er den nordiske modstandsbevægelse en gruppering, som har kapacitet og hensigt til at begå kriminalitet for at ændre samfundsordenen. Vil du udelukke, at I vil bruge vold for at ændre samfundet? Jeg forstod ikke rigtigt frågan, ursäkta. Vil du ytterslutte,
at ni vil bruge vold for at forandre samhället? Vi har en politisk arbetsmetod, men självklart så är det så att om systemet hotar oss med att döda oss till exempel, då kommer vi att försvara oss. Så vill du utesluta att I vill bruka våld för att ändra samhället? Vi kommer försvara oss med den nödvärnsrätt som finns. Vi kommer till att försvara oss när det är nödvändigt, säger du, och det är ditt svar på det här spörsmålet. Hvornår är det okej att bruka våld för att försvara nationalsocialismen? Ja, det är om man hotar företrädarna tillräckligt mycket. Alltså om systemet börjar mörda oss en efter en, då kommer vi svara såklart. Hvis systemet går efter jer och bruger våld mot jer, så vill vi försvara jer. Det som jag... Ja, dödligt våld då. Dödligt våld. Ifølge en optælling fra Sveriges Radio, så har man identificeret 178 personer som de mest aktive i jeres bevægelse i 2017. Af personerne på listen er hver anden, en ud af to, ifølge Sveriges Radio, dømt for kriminalitet, og hver fjerde for voldelig kriminalitet. Kan man være medlem hos jer, hvis man er dømt for vold mod politiske modstandere? Om man, du menar om man som ny medlem vill ansöka till oss och är dömd för våld, eller? Om man har begått våld mot politiska motståndare, får man så vara medlem hos er? Ja, det får man. Men det är så här att när man blir medlem hos oss så räknas ju... om man inte har gjort något riktigt grovt omoraliskt så är det som ett blankt papper. Men är man medlem hos oss... Då får man inte begå offensivt våld mot någon politisk motståndare. Man får alltså inte bara gå på och misshandla en politisk motståndare för att det är en politisk motståndare. Då blir man ett uteslutningsärende i vår organisation. Man får däremot försvara sig. Hvis man blir medlem så kan man gott ha kriminalitet bag sig, men när man så är medlem av jeres organisation blir man smidt ut hvis man utövar det som du kallar för offensiv våld mod politiske modstandere. Det er jo ikke et juridisk begreb, det er et begreb, du finder på her, offensiv vold. Men hvis man derimod forsvarer sig, så kan man godt fortsætte med at være medlem hos jer. Det er inget, jeg hittade på nu, utan det står tydeligt i vår aktivisthandbok, som er instruktioner for aktivister i motståndsrörelsen. Ifølge den svenske avis Expressen, så er du personligt dømt for brud på våbenloven, trusler, hadkriminalitet, vold og spirituskørsel. Er det korrekt? Nej. Jeg er ikke dømt for nogen ting. Har du begået vold mod en politisk modstander nogensinde? Nej. I 2016 der blev et finsk medlem af din organisation idømt 2 års fængsel for vold mod en mand, der havde råbt og spyttet på jer under en demonstration. Offeret døde 6 dage senere. Det finske medlem fik efterfølgende en medalje af din organisation, den nordiske modstandsbevægelse. Det vakte meget kritik. Hvorfor gav I ham en medalje? Han fick en medalj för att han är väldigt aktiv aktivist i finska motståndsrörelsen. Och jag vill betona, och det här missar ju media hela tiden, att den här människan dog efteråt. Det har man ju kommit fram till. Det berodde inte på sparken han fick. Utan han smet ifrån sjukhuset och tog droger som inte var positiva för hans... läkningsprocess. Och att den här killen fick för hård behandling, det kan vi konstatera i efterhand. Men det var i alla fall inte det som orsakade hans död. Då hade vår finska kille blivit dömd för mord, men det blev han inte. Han blev dömd för misshandel. Och det du säger här är att du vill lige
sige, at den her mand, den finske mand, der er med i din bevægelse, bliver dømt for vold og ikke for mord, fordi man ikke har kunne konstatere, at det var på grund af de spark, han uddelte til offeret, at offeret døde. Og det var også derfor, han kun fik 2 års fængsel. Og til det vil jeg sige, at det har du fuldstændig ret i. Og det, det fik jeg også faktisk sagt på den måde i spørgsmålet. Så det har du ret i. Alligevel gav jeg ham en medalje. Hvad vil du gøre, hvad vil I gøre i den nordiske modstandsbevægelse, hvis jeres organisation bliver forbudt i Sverige? Ja, man kan säga så här att motståndsrörelsens verksamhet kommer inte att upphöra för det. Och de här förbudsförslagen man har lämnat är ju lite olika förslag. Det är ju dels en från Moderaternas partiledare Ulf Kristersson, och sen är det även ett annat som Morgan Johansson, vår justitieminister, har kommit med på förslag då. Men det verkar som att de inte är så genomtänkta, de här förslagen heller, för att man måste ju ändra på grundlagen på något sätt. Och vår yttrandefrihet säger ju egentligen att man får tillhöra ett nationalsocialistiskt parti. Men nu vill de kanske ändra på det, och jag ser det som en desperat handling från systemets sida. Man vill helt enkelt tysta oppositionen. Och du säger här att I vill fortsätta med att vara aktiv, selv om det kommer ett förbud mot er, och du siger, at det svenske samfund er desperate og nu forsøger at tysne oppositionen. Det er din analyse af det. Tusind. Og den her Morgan Johansson er altså samme person, som havde møte med World Jewish Congress. Så tror du, at det her forbud mod, altså at de gerne vil forbyde jer som organisation, det er noget, der kommer fra den jødiske lobby? Ja. Alltså inte bara, men vi vet ju tidigare, vår tidigare statsminister Reinfeldt, han fick ju ett jobb på Bank of America med hög lön, 23 miljoner kronor per år. Och det fick han i efterhand, så att det är inte omöjligt att de här lobbygrupperna betalar ut mutor i efterhand. Så jag vet inte vad som sades på mötet mellan World Jewish Congress och Morgan Johansson. Men vi har sett sådana exempel förut, så att, det kan mycket väl vara så att han är mutad till att skapa de här lagarna. Okej, okay, tusen tack. Jag bara lige sige, oversätt ganska kort här till sist. Du säger att det är mycket möjligt, det är den jødiske lobby, der står bag det här. Och du nämner också att den tidigare svenska statsminister Reinfeldt har fået job i en stor international bank. Per Øberg, talsperson for den nordiske modstandsbevægelse i Sverige. Vi har aftalt, at jeg kommer til at spille alt i det her interview i radioen, så derfor så siger vi også bare tak, og så lægger jeg på nu her, uden at vi laver small talk til sidst. Ja, tak så meget, og jeg rekommenderer jo alle danskere at gå ind på nordfront.dk, der findes vores partiprogram også. Tak for det. Tak. Hej. Ja, og det hele blev altså spillet, hele det her interview, det gjorde det så godt nok over 2 bidder, men der var ikke noget, der var udladt. Og tidligere, der talte vi med den danske gren af den nordiske modstandsbevægelse. De mener, at det er nemmere at være nazist i Danmark end i Sverige. Det er i hvert fald ikke på tale, at der skal være et forbud mod den her slags nazistiske organisationer, som det er i Sverige. Men i morgen, der taler vi med nogle danske politikere om hvorvidt vi også skal have et forbud mod sådan nogle kontroversielle grupper i Danmark eller ej. Skal vi tale lidt om, hvad et forbud kan betyde i Sverige? Det betyder blandt andet, at de ikke kan søge beskyttelse fra politiet, hvis de afholder demonstrationer. I Sverige er der jo, hvad kan man sige, en stor tradition, var jeg lige ved at sige, for at sådan nogle demonstrationer ender i voldelige sammenstød. Det betyder også, at de ikke kan oprette en konto i en bank. Det bliver i hvert fald meget, meget, meget svært. Det kan også få andre retlige konsekvenser, og man kan formentlig heller ikke stille et telt eller lignende op til det, der hedder Almedalsveckan, som er den svenske udgave af folkemødet. Det kom egentlig før folkemødet. Og det er altså det, man forsøger lige at undersøge, om der er retligt grundlag for at lave sådan et forbud her i Sverige. Ja, og den her danske bevægelse her, den er grundlagt af den tidligere drabsmand Claes Lund i 1998, og de vil jo ikke selv bruge ordet nazist. Det synes de er et skældsord. De kalder sig selv for nationalsocialistiske revolutionære. Og, men altså, de er jo, og det står i deres program, de vil have et nyt nationalsocialistisk nord,
Nord, og det skal være inspireret af Hitlers det tredje rige. Så hvad man kalder dem, det... Ja, hvad vil du kalde dem? Nazister. Ja, okay, godt.